Hej og velkommen til TV-glad. Mit navn det er Mark, og vi vil i dag analysere et billede malet af den amerikanske maler Jamie Baldwin. Den hedder The Birth of Telepathy. Jeg har i dag besøg af Patrick Nørgaard, som kommer fra Aarhus Universitet, og han vil sammen med mig analysere dette billede, som I kan se. Ja, tusind mange gange tak, Mark. Som sagt, vi er i gang med at kigge på et billede, der er malet af Jamie Baldwin. Som vi kan se, vi starter fra bunden af. Billedet har en stol, hvor der sidder en mand på. Der er et bord, en tallerken og en gren. Manden har fået fastspændt en magnet på hovedet. Det jeg tænker omkring det billede her, det er, at der skal simpelthen, han vil gerne teleportere denne gren væk ved hjælp af tankens kraft. Og det kan være, at han tænker, at ved hjælp af tankens kraft, så kan man få en lille forstærkning via denne magnet. Der er flere ting, vi kan snakke omkring det billede her. Vi kan lave trekantsopdeling. Der er en trekant der. Der er faktisk også en trekant her. Der er en trekant heroppe på armen. Vi kan dele billedet over på midten. Vi har lige præcis, det kommer til at skille mellem, at han har hver sit øje på hver sin del af billedet, hvis vi deler det op på midten. Hvis vi tager en diagonal igennem her, så deler vi sådan nogenlunde tallerkenen op. Nu ved jeg godt, det var lidt skævt lavet. Så billedet er egentlig utrolig nemt at forholde sig til, kan man sige. Ja, jeg vil give dig fuldstændig ret, Patrick. Det synes jeg var en meget god analyse af billedet. Jeg vil sige lidt om farvenuancerne i billedet, som jeg føler er meget mørke og dystre. Vi kan se, at nede på gulvet er der både sorte og hvide tegninger, men det er meget puslespilagtigt. Det er sådan lidt dyster. Det er sådan lidt mind game. Hans tøj er meget mørkt. Altså, der er ikke nogen lyse farver. Det eneste ting, der er lys på ham, det er hans hud og magneten, og så den hvide tallerken, der skiller sig sådan lidt ud. Ellers så er det meget mørke og dystre farver. Man kan jo egentlig sige, hvis jeg lige må afbryde dig hurtigt en gang, at nu snakker du om tankens kraft, mind game, og man kan jo sige, hvad er det lige gulvet ligner? Hvad ligner det? Det ligner nemlig et puslespil. Skakbræt, ja, det er jo rigtigt. Og hvad er det skak, det er? Det er mind game. Det er præcis. Så man kan sige, der bliver hele tiden holdt fokus omkring emnet mind game, som vi kan se via telepatien og via skakbrættet på gulvet. Ja. Vi har ikke fået mere tid for vores tv-udbyder til det glad, så det var de 3 minutter, I fik af os. Vi håber, at I kan bruge analysen til noget, og så håber vi, at I stemmer på os. Hej.